du ikke krumme i seng? Sådan skulle man vågne hver morgen, hva'? Skat! Jeg har lavet en film til i aften. Hvad laver du? Jeg vil bare give dig et kys. Hvad med det her? Jeg tænkte, jeg ville rykke lidt rundt. Nu har jeg flyttet sofaen sådan her, fordi så når... Hvad var der galt med den måde, det stod på før? Jamen, ikke noget. Jeg tænkte bare, nu har det stået sådan i lang tid. Skal vi ikke lige rykke tilbage? Ej, nu har jeg lige brugt så lang tid på det. Nej, nu rykker vi lige tilbage. Prøv at stille dig derovre, skat. Stil lige derovre. Ej, nu har jeg lige brugt virkelig lang tid på det. Nej, nu rykker vi lige tilbage. Stiller du lige derovre med dig. Derovre med dig. Og så, ja, det tager ikke lang tid, hvis Ej, vi... lad nu være. Lad nu være. Tror du ikke, du kan vente dig til det? Jo. Men skat, du er ikke for at være da ked af det. Nej. Altså, hvis du ikke vender dig til det, så flytter vi det bare tilbage. Ja, det er fint. Kom, sæt dig ned. Nej. Du har sikkert haft en hård dag. Prøv at... Jeg skal i bad. Jeg lugter simpelthen så klamt. Jeg går vel ud fra, at bruseren stadig er, hvor den plejer at være. Jeg vil altså stadig helt gerne se den film. Hvorfor siger du ikke, når du spiser et æg? Hvad? Der var 2 æg tilbage i går. Det ved jeg. For jeg pocherede et til dig og et til mig, og så var der 2 æg tilbage i bakken. Hvorfor siger du ikke, når du har spist det ene? Hvad handler det her om? Det skulle have været ligesom i går. Med kaffe, juice og brød og 2 æg! Jamen, jeg kan bare undvære. Eller vi kan dele. Nej, det er fuldstændig lige meget. Nu er de jo ødelagt. Jeg vil have vækket dig på sengen med kaffe, juice og brød. 2 æg. Jeg er nødt til at gå nu. Men vi er nødt til at tale om det her, når jeg kommer hjem. Okay. Det er overhovedet ikke sundt at spise mere end et æg om dagen! Skat. Hej, skat.
Hvad er du ude på? Jeg vil bare give dig et kys. Nej, hvad har du lavet? Hvorfor har du saboteret min indretning? Men jeg tænkte bare, at jeg lige ville flytte lidt rundt herinde. Og så har jeg også flyttet sofaen tilbage til der, hvor den stod før. Så. Hvad var der nu galt med min indretning? Ingenting. Jeg kunne bare ikke rigtig vende mig til det. Og så tænkte jeg, at vi kunne prøve noget nyt. Igen. Du har jo ikke givet det en ærlig chance. Er du ikke sød at rykke det på plads igen? Nu har jeg brugt så mange timer på det. Det er jo latterligt. Nu rykker du de ting på plads igen. Ellers skal jeg sgu gøre det. Nej, skat. De er på plads. Kan du ikke se det? Nej. Jeg kun ser, at du opfører dig som et lille barn. Skat. Undskyld. Det er ikke for at gøre dig ked af det. Tror du ikke bare, du skal vende dig til, at det hele står, som det plejer? Nej. Kom nu, skat. Så dyrker vi sex på sofaen. Lad nu være! Nu går jeg ned og afleverer den film, vi så i går. Jamen, det skal du ikke tænke på. Jeg har allerede været dernede. Du har afleveret den? Nej. Jeg har genlånt den. Så tænkte jeg, at vi kunne se den igen i aften. Hold nu kæft, altså! Fanden, skat. Jeg var næsten færdig. Gider du lige lægge dig ind og lade som om du sover? Nu fortæller du mig simpelthen, hvad der foregår. Vi laver morgenmad. Igen? Ja, jeg købte en ny bakke æg. Og så er vi i hvert fald nok til et par dage. Og så kunne det måske også være, at du lige måske har lyst til at se den der film sammen med mig igen i aften. Stop. Slip den der. Skat, ægget er færdig. Blommen koagulerer, hvis der er Du er noget. sindssyg. Jeg tager en portion havregryn. Skat, det. Skat. Jeg gider sgu da ikke spise det samme til morgenmad hver eneste fucking dag. Så, skat. Så ligger vi os lige ned, ikke? Så bliver det hyggeligt. Kom. Sådan. Og så smør på brødet. Ja. Så smør. Ja. Så. Pas på, den krummer i sengen. Pas på. Nå! Sådan skulle man vågne hver morgen, hva'?
vente med at starte film, til du var helt klar. Vi løber tør for æg. Så jeg skal lige ned og købe nogle nye. Så har vi i hvert fald til et par dage. Popcorn. Og se, jeg spørger lidt mere. Sådan. Du kan bare begynde at se filmen. Jeg har set det meste før. Jeg skal tilbage om lidt.